I dagens video vil jeg afsløre de 11 typer kvinder, som du ikke bør stole på eller respektere. Jeg vil gerne påpege, at nummer 11 er den mest usædvanlige, efter min mening. Så bliv hængende til slutningen, for derefter vil jeg vise de 5 holdninger, du skal undgå, da de gør dig til en ægte dum og manipulerbar person. Uden yderligere forsinkelse, lad os komme i gang. Først og fremmest den uforsigtige. Uforsigtighed er en egenskab, der, når den er til stede hos en kvinde, vækker alvorlige tvivl om hendes pålidelighed. Uforsigtige mennesker handler ofte impulsivt, uden at tænke over konsekvenserne af deres handlinger for andre. Mangelen på omtanke og evnen til at tænke før man handler kan resultere i skadelige situationer for alle involverede parter. Uforsigtige individer kan helt negligere andres følelser og behov og handle egoistisk og ligegyldigt. Denne mangel på empati kan resultere i skadelige beslutninger og impulsiv adfærd, der har en negativ indvirkning på personlige og professionelle relationer. At stole på nogen, der udviser uforsigtighed, kan udsætte dig for unødvendige risici og ustabilitet, da deres handlinger ofte mangler eftertanke og overvejelse. For det andet den svigefulde. Kvinder, der har en vane med at snyde, underminerer de etiske grundlag og moralske forpligtelser og kan let bringe nogen i delikate situationer. Svig kan manifestere sig på forskellige måder, lige fra manipulation af omstændigheder til bevidst brud på aftaler og løfter. Normalt er det individer, der kan udsætte dig for økonomiske, professionelle og enda livstruende risici. Tillid er bygget på ærlighed, og en svigefuld person brejder ofte denne tillid ved at handle uærligt, både i personlige og professionelle aspekter af livet. At stole på nogen tilbøjelig til svig er en invitation til skuffelse og desillusionering. Den svigefulde søger ofte personlige fordele på bekostning af andre, hvilket underminerer integriteten af relationerne. For det tredje den konfliktsøgende. En konfliktsøgende kvinde er en, der udviser en vedvarende tendens til konfrontationer og debatter. Det er nogen, der kræver omhyggelig overvejelse, når det kommer til tillid. Denne eksplosive personlighed og tilbøjelighed til konflikter kan skabe et giftigt og stressende miljø omkring dig og gøre det udfordrende at etablere sunde og stabile relationer. Konfliktsøgende mennesker søger ofte diskussioner, enten af banale grunde eller mere alvorlige spørgsmål. Deres udbrud af vrede og tendens til at skabe unødvendige konflikter kan udtømme tålmodigheden og den følelsesmæssige energi hos dem omkring dig. At stole på nogen med en konstant tilbøjelighed til konflikter kan resultere i en følelsesmæssigt negativ rejse for fred og harmoni i livet for dem, der lever sammen med sådan en person. For det fjerde den bagtaleriske. Denne type kvinde er en, der spreder falske vidnesbyrd, udbreder løgne og skaber skadelige fortællinger for at skade en anden person. Hun handler ofte drevet af misundelse, nag eller simpelthen ønsket om at forårsage skade. At stole på nogen med dette ry kan have skadelige konsekvenser. Nummer 5. Den ansvarsforpligtede. En ansvarsforpligtet kvinde udgør en åbenlys risiko for tilliden i et hvert forhold. Manglen på engagement og afvisningen af at påtage sig ansvar for fejlhandlinger er klare tegn på, at stole på denne person kan føre til uheldige konsekvenser. Uansvarlighed med at yde bistand, undlade at holde løfter og modstand mod at stå over for konsekvenserne af fejl er karakteristika, der peger på ustabilitet og fare, som denne person kan bringe ind i dit liv. Derudover afspejler uansvarlighed ofte mangel på modenhed og selvkontrol. Individer, der ikke påtager sig ansvar, lægger ofte skylden på andre for deres egne fejl, hvilket skaber et miljø fyldt med mistillid. Nummer 6. Den pessimistiske. Hvis du bor sammen med en kvinde, der konstant er pessimistisk, hyppigt kritiserer, klager uophørligt eller har en afvisende mentalitet, er du tæt på en person med negativ energi. Disse mennesker har en tendens til at finde problemer i enhver løsning, hvilket gør det vanskeligt at opbygge sunde og produktive relationer. Vedvarende pessimistiske individer udsender tung energi og kan skabe et giftigt miljø omkring dig, hvor pessimisme og modløshed er smitsomt for alle omkring dig. At stole på nogen, der ofte fokuserer på den negative side af situationer, kan påvirke din egen mentalitet og følelsesmæssige velbefindende negativt.
Nummer 7. Den hykleriske og forræderiske. Hykleriske og forræderiske kvinder er som sociale kameleoner, der skifter udseende efter behov. Når de vender dig ryggen offentligt, viser de falskhed og forræderi, kun med interesse i at gavne forholdet med dig, når det er belejligt for dem. Denne adfærd antyder en dyb mangel på integritet og indikerer, at den deponerede tillid er flygtig og betinget af omstændighederne. Hvis nogen handler på denne måde, er det klogt at opretholde en sikker afstand for at undgå fremtidig hovedpine. Nummer 8. Den grusomme. Hvis du genkender en kvinde, der synes at finde glæde i andres lidelse, enten gennem latter eller grin ved at være vidne til andres smerte, er det et klart tegn på, at du har at gøre med en kvinde, der ikke fortjener din tillid. Den virkelige fare ligger i disse personers totale mangel på empati, som er i stand til at skabe vanskelige situationer for dig og dem, du elsker, bare for at nyde det onde, de selv har forårsaget. At identificere disse individer er afgjørende, for deres grusomme tendenser forårsager uopprettelige skader. Nummer 9. Intuitionens advarsel. Når din intuition udsender en advarsel, er det afgjørende at være opmærksom på dette iboende tegn på selvbevarelse. Kvinder, som man ikke kan stole på, skaber ofte en underlig følelse, når du er tæt på dem. Denne følelse kan manifestere sig som udmattelse, uforklarlig træthed eller endda skræmmende følelser, der undslipper bevidsthedsforståelsen. Vores krop og sind har evnen til at opfatte tegn, som vi ofte ignorerer, ligesom når vi indtager noget, der skader os, og vi mærker de negative virkninger på vores hud. At være tæt på utroværdige mennesker kan udløse denne underlige følelse, hvilket indikerer, at noget er ude af balance med virkeligheden. Nummer 10. Advarsler fra andre. Når venner og familie rejser bekymringer om en kvinde, er det afgørende at lytte opmærksomt til disse advarsler. Ofte er et klart tegn på, at nogen ikke er værd at stole på, når folk tæt på dig udtrykker bekymringer om den pågældende person. Disse advarsler kan nævne forstyrrede tidligere forhold, hvor andre mennesker trak sig væk på grund af skadelig adfærd, tvivlsomme holdninger og fordømmelsesværdige handlinger, som den pågældende person udviste. Den utroværdige person forsøger ofte at nedtone disse problemer i tidligere forhold og skille den tidligere partner. Denne manipulation er et forsøg på at undgå ansvar, men tjener også som et klart advarselssignal om mulige fremtidige problemer. Nummer 11. Ukontrollerede drukmager. Alkohol er en afgørende komponent i et hvert forhold, men når vi håndterer kvinder, der mister kontrollen ved at drikke, bliver denne tillid ofte rystet. Kvinder, der bliver ustyrlige drukmager under indflydelse af alkohol, udviser ofte ansvarsløs, uforudsigelig og endda farlig adfærd. Disse kvinder kan blive aggressive, sige eller gøre ting, som de senere fortryder. De kan sætte deres egen og andres sikkerhed på spil med tankeløse handlinger. Derudover kan alkohol fjerne deres hæmninger og få dem til at dele fortrolige oplysninger om sig selv og andre eller endda handle impulsivt og farligt. Det er derfor vigtigt at være opmærksom. Lad os nu se på de 3 holdninger, du skal undgå, da de gør dig til en dum og manipulerbar person. Nummer 1. Frygten for at sige nej. Personer, der står over for en vedvarende frygt for at sige nej, ender ofte med unødvendige ansvarsområder, hvilket resulterer i, at deres tid og energi undervurderes. Nummer 2. At være overdrevent behagelig. At antage en overdrevent imødekommende og behagelig holdning kan være bekymrende, da denne holdning paradoksalt underminerer respekten, som andre har for os. Individer, der konstant undgår at sige nej og sætter andres behov over deres egne, kan opfattes som meningsløse og endda svage, når det kommer til at teste ægtheden og integriteten. Nummer 3. Mangel på selvsikkerhed. Ved at afstå fra at udtrykke personlige meninger og værdier for at undgå konflikter eller på grund af manglende evne til at vide, hvornår man skal trække sig tilbage, sætter individer betydeligt deres egen følelsesmæssige sundhed og velvære på spil. At fortsætte i skadelige miljøer, enten på grund af en falsk følelse af forpligtelse eller på grund af frygt for forandring, kan resultere i vedvarende respektløshed og ofte forårsage betydelige skader. At erkende, hvornår det er tid til at gå, er ikke et tegn på svaghed, men snarere visdom. Tillid er en værdifuld skat, og det er vores ansvar at beskytte den ved omhyggeligt at vælge,
hvem vi deponerer vores tro i. Det er ikke nok bare at observere overfladisk, det er afgørende at forstå de sande karaktertræk hos mennesker, der adskiller dem, der virkelig fortjener vores tillid, fra dem, der er villige til at svigte den med deres onde væsen. Hvis dette indhold har været til din tilfredshed, så giv gerne et like, abonner og del det. Indtil næste gang.